Vi starter ud med en macro. Ja. En enkelt macro inde i missile. Vi spawner her. Er det ikke... Skal jeg tjekke. Der er et skab herovre, vi kan loot. Eller hvad? Er det i den anden afdeling? Ja, det kan du loot. Der ligger... Øj, min hånd. Den glitcher godt nok meget. Ja, det er ikke helt... Fuck! Fucking yeah, man! Nu tilbage i bunkeren. Og jeg vil godt lige vise lidt rundt her i bunkeren, fordi jeg synes simpelthen, at det er så genialt. Prøv at se her. Man skal selv fylde benzin i, du. Det ved jeg ikke. Shit. Rammer jeg? Ja. Se, det er jo meget godt. Så nu bliver generatoren fyldt med noget benzin. Og så skulle vi gerne kunne fyre op for vores base her engang. Hallo? Nå, sådan der. Og så boom! Så er der lys. Tada! Her har vi også en crate. What? Stop the violence! No shooting! Oh, that's a real person. Please, please, I'm sorry. Please, please. Why are you so aggressive? Tusind tak, fordi I alle sammen gad at se med i den her lidt korte video. Jeg vil bare lige fremvise, hvad Ghost of Tobor er for et spil, fordi jeg synes faktisk, det er et rigtig fedt spil, og jeg har først fundet ud af, at det eksisterede for 2 uger siden. Så jeg er lidt lettere chokeret, og det er helt klart pengene værd, hvis du godt kan lide at spille VR eller Tarkov. Men anyway, hvis I kunne tænke jer at se mere, så skriv det ned i kommentaren. Ellers, I'm out. Peace!